har vi lind nummer 4. Er der nogen, jeg skal anvende, der står lind nummer 4? Og det var nogen, jeg skal anvende, der står lind nummer 4. Nå, min navn var Dag, I kan også lukke ned, husk at smide den video, drop like, eller så ses vi bare i næste video. Her fra Frederikshavn, Banegård, året 2019.